Så vi nok kan gætte, så er det hverken mig eller Christoffer, der underviser i landbrug. Det har vi lidt mere lokale eksperter til at Så vi har valgt at undervise i nogle emner, som vi måske som unge danskere har en lille smule mere erfaring eller viden om. Og det er emner som kønsroller og demokrati. So what you are allowed to do now is to write as many names as you'd like for suggestion of people to be your representatives. Og grunden til, at vi har demokrati med, det er fordi, at demokrati er vigtigt, og at spejderbevægelsen gerne skulle være en demokratisk bevægelse. Then we will let the 3 people leave the room and count the votes. Og derfor kan vi lære dem noget om demokrati, sådan på deres spejdercenterniveau, hvor hvordan de kan lave valg derhjemme, og hvordan de kan have en god ledelse, som sørger for at inddrage alle i de vigtige beslutninger. Okay, then you give me the paper. Thank you. Og kønsroller har vi jo med, fordi at vi mener, at alle mennesker er lige meget værd, lige meget om man er en mand eller om man er en kvinde. Når man kigger på de ting, som vi underviser i, demokrati og kønsroller, så er det måske lidt vanskeligere at forestille sig, at man ser 60 centre, der er fuldstændig ændret på 2 år. Der sidder jo nu en ledelse, som har en opfattelse af, hvordan tingene skal være, og de vil nok gerne blive siddende på deres poster. Men hvis min og Signes demokratiundervisning kunne være med til at ændre på det, så synes jeg, vi er kommet et stykke vej. How do you pronounce this word? Samspil. Yeah, samspil. Who is he? Yeah. Let's give him a hand.